Men først og fremmest så handler det om, at man som mellemleder skal have en forståelse af og virkelig holde sig for øje, at det fokus, du har, og den klarhed, du har som mellemleder over, hvad det er, I skal arbejde med, som du har skrevet i en dagsorden, det er ikke sikkert, at selvom du har lavet en super fed dagsorden, der virkelig er tydelig, så er det ikke sikkert, at den er kommet helt over til deltagerne. Altså, vi er nødt til at anerkende, at de måske ikke har læst dagsordenen. At de, i hvert fald, det kan godt være, at de har læst dagsordenen, men de har lige ordnet alle mulige andre ting på vej ind til det her møde. Det kan være, at de lige har været op at skændes med et ægtefælle. Det kan være, at de lige har været inde og forhandle et eller andet rigtig, rigtig væsentligt omkring et projekt sammen med en kollega eller en chef, eller hvad ved jeg. Det kan være, at de har været optaget alt muligt andet, lige når de tapper ind i mødet. Det kan også være, at de kommer. Altså, I er så heldige, at I har sådan nogle væg-til-væg-tæpper. Så I simpelthen, eller ikke væg-til-væg-tæpper, væg-til-væg-møder, hvor I får planlagt møder, sådan, så I løber fra det ene til det andet. For så kommer de jo lige fra et møde, hvor de lige havde dårligt med tid til at få det afsluttet ordentligt og løbende ind til det her møde. Så ofte så kan vi altså spare noget tid midt i mødet ved, at vi får startet ordentligt og får tunet folk ind på, hvad er det egentlig, vi skal. Sådan så vi ikke midtvejs skal lige vende tilbage og genforhandle, hvad er det egentlig, vi skal på det her møde. Hvis I ikke får startet ordentligt, så bliver der tit for mange sådan tilbageløber, tilbagerul, fordi vi ikke er enige om præmissen for, hvad er det, vi skal opnå sammen. Så at bruge 3 minutter, 5 minutter, måske kun 3, på at få et fælles afsæt, at faktisk få en fælles forståelse af, hvad skal vi nå på det her møde, og hvad skal vi ikke arbejde med. At få et fælles klart fokus på, hvad er det, vi skal opnå og nå lige her. Hvad er det for en vinkling og en del af problemet eller emnet, vi skal tale om i dag. Vi kan jo ikke tale om det hele altid. Så det, ja, det giver altså rigtig god mening, og det sparer jeg tid den sidste ende at lige få genforhandlet det der rigtig kort. Så skal man finde en smart måde at genforhandle det på, sådan så det ikke bare er, nå, men hvad synes I, vi skal snakke om i dag? Men at man lige får gjort det på en hurtig og effektiv måde.